Christina er ægte smykker i sølv med ægte håndfattet ædelsten. Smukke kollektuer, du selv kan designe videre på. Christina er sølv- og læderarmbånd med charms i ægte sølv. Køb Christinas læder- og sølvarmbånd hos Møller Metropol i Hjørring og Torben E. Møller på Bro. Du kan også købe Christinas læder- og sølvarmbånd hos mig, Nyt Syn i Brovst. Spar 600 kroner på et Christinas sølvarmbånd eller et læderarmbånd med en marguerite charm i ægte sølv.